Jeg hedder Anne Seidelin. Jeg er kostvejleder og lidt en ekspert i, hvordan man gør tingene så nemt som overhovedet muligt og billigt. Og også sådan lidt på en dovne måde. Så i dag der laver vi noget rødfrugtsfad, som er meget nemt at arrangere. Man skal have fat i nogle løg til at starte med. Og så ellers bare sådan en almindelig pose blandet rodfrugter og en eller anden slags nede for et almindeligt supermarked. Jeg arbejder med at få folk til at tabe sig, eller få folk til at blive sundere, eller begge dele. Og begge dele kræver sådan set, at man kommer til at leve sundere, end sådan som man plejer. Nogle vil jo så mene, at det er besværligt, og nogle vil mene, at det er dyrt. Og rigtig mange vil sige, jamen, kan vi ikke gøre ligesom vi plejer, eller i hvert fald næsten ligesom vi plejer, og så alligevel få de her gode resultater. Og nej, det kan man desværre ikke. Det havde jo været fantastisk. Men hvis du nu vejer 10 kilo for meget, eller du har fået, hvad kunne det være? Fået noget gigt, eller forhøjet blodtryk, eller forhøjet kolesteroltal, eller et eller andet, så må man jo bare konstatere, at den måde, som du er vant til at gøre tingene på, ikke giver dig de resultater, som du gerne vil have. Så nej, der er nødt til at ske noget nyt. Den gode nyhed er, at det behøver netop ikke at være særlig dyrt eller særlig besværligt at komme til at få de her gode ændringer. Så derfor står jeg i dag og laver løg fra åben skærm her, så vi kan få fat i noget rodfrugtsfad. Og jeg har allieret mig med min gode fotograf, Michael Thomas, som er så flink at stå på den anden side af kameraet herom. Skal vi se, de her de skårer i en køkkenmaskine. Og så er de klar til at blive kørt lige om lidt, så laver jeg lige de øvrige rodfrugter klar her også. Så kan vi jo vende tilbage til, jamen hvorfor har folk overhovedet behov for at komme og tale med mig? Ved de fleste ikke sådan nogenlunde, hvad der egentlig skal til, for at man taber de 10 kilo, eller at blodtrykket bliver godt, eller kolesteroltallet det bliver normalt igen? Og jo, det ved folk sådan set godt. I hvert fald et langt stykke hen ad vejen. Så er det noget med at få sovet om natten, og det er noget med at dyrke noget motion, og det er noget med at spise nogle grøntsager, og det er noget med noget. Og man er egentlig lidt træt, bare ved tanken. Der er det så en fordel, at man kommer til mig, og ikke til en almindelig klinisk diætist. Det, der er fordelen med mig, det er, at jeg sådan set også er uddannet coach. Og som coach har jeg jo så en god evne til at finde ud af, jamen, hvad er det, der er vigtigt. Altså, selvfølgelig er det vigtigt, at ens blodtryk det bliver normalt. Men hvorfor er det lige præcis vigtigt for dig? Og det er jo ikke sikkert, at det handler om at være sund og leve rigtig mange år. Det kan være, at det er vigtigt, fordi du har fået nogle børn, for eksempel. Og at du gerne vil være der for de børn, eller at du er kommet op i en alder, hvor du har fået nogle børnebørn, som du gerne vil være der for. Og med den viden, kan det være det første skridt til at få noget bedre motivation, så du får lyst til reelt at gøre noget ved din situation her. Nå, se, nu er jeg klar med hele posen med rodfrugter, og min løg er også klar her, og det vil sige, at nu begynder jeg at larme, så jeg tier stille, og så larmer maskinen. Så er maskinen her færdig med at larme. Så er der et lille snedigt fif, og nu er det jo sådan, jeg er jo gammel sygeplejerske. Så lidt lavpraktisk kan man jo lov til at være rodfrugter, og især for bedre her. De sviner helt vildt, og det er umuligt at få hænder og negle og så videre bagefter. Så når de nu skal over i fadet, så har jeg simpelthen monteret de her handsker. Det sviner godt alligevel. Og der er faktisk ikke engang plads til det hele. Det er jo fantastisk. Alt det her gode noget her. Jeg skal lige have fat i nogle af løgene, for de ligger nede i bunden.
Men alt det her, det kan jeg jo bruge over i en gryderet, som jeg så laver lidt senere. Så det gør absolut ingenting. Så har vi alle de her dejlige rodfrugter. Så skal vi have dem til at smage noget. Og det ældre jeg egentlig bagefter. Så der kommer noget syre fra noget eddike. Som er noget æble-cider-eddike, som nogen jo påstår er helt vildt sundt. Jeg kan ikke rigtig finde evidens for det, men det smager godt. Og hvis det er sundt, så er det fantastisk. Og så tager vi et ordentligt bløf af den gode livnolie her. Sådan der. Så kommer der noget muskat ned, som er i pulverform her. Og der kommer noget salt, som er noget urtesalt, som smager lidt kraftigere end almindelig salt. Og noget peber her. Og så har jeg noget timian, som er fra sådan en plante, som desværre døde, mens jeg var på sommerferie, men den smager helt vildt godt, selvom den er helt tør. Så. Og så er det altså bare at stikke poterne ned i ingredienserne her, fordi jo mere man får de her gode ting ind i blandingen, jo bedre kommer det til at smage. Så den får lige en gang massage. Så er der så nogen, der vil sige, det der, det er mega kedeligt. Det gider jeg altså overhovedet ikke spise, det er jo bare rodfrugter. Så og jeg kender godt typen. Nogle af dem er som regel børn. Så hvordan får man folk til at spise det her med nydelse? Det gør man ved, at man lige giver det lidt ekstra ovenpå. Så nu sker der det, at det kommer i ovnen, står 20 minutter og bliver sådan lidt mørt. Og så kommer det ud igen, og så vil jeg så give det noget serrano-skinke henover og noget feta. Så kommer det i ovnen igen, 20 minutter mere, 200 grader. Og når det så kommer ud, så ligner det jo noget, der ser helt vildt lækkert ud. Så den kommer i ovnen nu. Så kommer vi til fase 3. Et stykke færdigt produkt. Rodfrugtsfad, som passer til stort set alt. Tak fordi du så med. Hej igen.